Nå, Valdemar Popcorn. Lad os lige tænke tilbage. Det var faktisk ikke lykkedes os at gøre nisserne raske. Den første pille, den gjorde sådan, at Josefine og Simone, de fik musestemmer. Ej, du har fået en mærkelig stemme. Ej, det har du også. Ja, den anden pille, den gjorde sådan, at Josefine og Simone, de fik dybe stemmer. Hvad der skete med din stemme? Ej, hvad der skete med din? Den tredje pille, den gjorde sådan, at du, Valdemar og Hugo, skiftede krop. Hugo, vi har byttet krop. Jeg kan da ikke finde ud af at gå på 4 ben. Jeg er blevet til dig, Valdemar. Ja, den fjerde pille, den gjorde faktisk sådan, at Hugo han fik horn. Hugo, hvad er der sket med dig? Der er der ikke sket noget. Men du har jo fået roden. Ja, den femte pille, den gjorde jo sådan, at du, Valdemar og Simone fik klovnenæser. Ja, udover det, så har Frida jo faktisk gjort alt til en tegneserie. Og ja, faktisk også det hele sort-hvid. Hvad er der sket? Hvordan er vi blevet til en tegneserie? Jeg ved det virkelig ikke, men det er mega mærkeligt. Der er godt nok sket meget siden, at du bankede på min dør den 1. december. Kan du så lige få nogle farver på mig igen? Okay, så. Ja, udover det, Valdemar, så tog du jo sagen i egen hånd, og så, så forhandlede du jo faktisk, der er popcorn til fisk. Du blev til en lille fisk, Valdemar. Ja, det er rigtigt, far. Undskyld. Du skal ikke undskylde, Valdemar. Ved du hvad, jeg har jo faktisk ikke kunne gøre bedre selv. Men konklusionen er jo desværre, at vi faktisk ikke kan nå at redde julen i morgen.